Nicolaj Lyngø, du har valgt at komme til Jammerbugt. Hvorfor lige præcis den her klub her? Jamen, den største begrundelse for at komme tilbage til Jammerbugt, det er jo selvfølgelig, fordi jeg kender træneren, og jeg kender spillerne, og jeg ved, hvordan vi gør tingene heroppe, og jeg følte mig meget godt tilpas, og jeg følte mig værdsat, og i så snart det kom på tale, jeg måske skulle hjemme, så Bo, han var også hurtigt til at tage fat i mig, så jeg vil sige gensidig respekt med mig og Bo. Og så synes jeg ikke rigtigt, der var andre muligheder, der var lige så spændende som at komme tilbage til et miljø, hvor jeg er vant til, og hvor jeg passer ind, og jeg har det godt. Og jeg synes også sidste gang, jeg var her, at det påvirker også mit fodboldspil rigtig positivt. Så det håber jeg også, at vi kan komme i gang med igen og så udvikle mig. Hvad er Jammerbugt for et sted at være fodboldspiller? Jamen, det er jo både et meget kompetitivt miljø, men stadigvæk også et hyggeligt miljø, hvor vi har det godt med hinanden, og alle snakker med hinanden på kryds og tværs, og det er ikke... Altså nu skal jeg jo, sidste gang jeg var heroppe, der skulle jeg lidt vende mig til, at folk de kom om deres fritidsaktivitet, hvor det ikke var deres fritidsjob, som det var mit. Men lige så snart man lige vender sig til det, så er det et super miljø at være i. Og et sted, hvor du føler dig tryg, og det betyder meget for dig? For mit fodboldspil i hvert fald, så har det igennem tiden, der har jeg jo set de steder, jeg har spillet, så lige så snart der er tryghed og der er respekt, og vi stod på hinanden, så mit fodboldspil, det vokser også kolossalt meget. Og, altså hvis de tror på mig og giver mig respekt og giver mig spilletid, så skal jeg nok også vise dem, at jeg er en rigtig dygtig fodboldspiller.